jeg cykle til Charlottenlund. Og... Hanne Dimsit står der. Ja, det er det. Hej så. Ja. Er det svært at finde? Nej, slet ikke. Ja, det er med dig. Jeg lukker lige der. Ja. Kom indenfor. Ja, tak. Hej, det er hyggeligt. Ja. Så jeg har som sagt, at der var så mange jøder, der sådan, har stillet sig op og fortalt deres historie og alt sådan noget. Jeg har faktisk aldrig gjort det før. Ligesom nu, hvor det er ved at være for sent. Altså, jeg havde en, synes jeg selv, en god barndom. Nogle dejlige forældre. Jeg vidste ikke bedre. Jeg blev overbeskyttet og passet på. Og i en alder af 35 år, hvor min far dør. Og jeg tror ikke, jeg kan leve uden ham. Så går jeg ned til vandet. Fordi jeg vil græde, da jeg gik med min afdøde mand der. Og det, der sker, det er, at jeg græder ikke. Men jeg får sgu sådan et wake up. Jeg tænker, gud, nu er du fri. Jeg skulle passe på dem hele livet, jo. Og på min mor. Og hvis der skete mig noget, så tør jeg ikke at sige det, fordi så blev det jo angste. Og jeg blev engang kørt ned ad en bil, ikke? Og hoppede op på køleren, og så skyndte jeg mig hjem og ud og vaske af, ikke? Og fordi så ville de jo blive bange. Og så ringer han på døren. Så står der selvfølgelig nogen, der har set det. Hvad er der sket? Hvad er der sket? Og så skulle jeg tænke, nej, det var da forfærdeligt. Nu skal jeg fortælle dem, at der ikke er sket noget, fordi de bliver fuldstændig vanvittige. Og sådan har det været hele tiden. Det er sgu hårdt at leve med. Og jeg lærte aldrig nogensinde at svømme, fordi jeg var bange for, at jeg druknede. Og hvis jeg kom 5 minutter for sent, så var jeg sgu nok død. Det er en belastning. I allerhøjeste grad. Og det var på grund af det, de havde været igennem? Ja, min far havde 2 koncentrationslejre. Min far var tysk jøde. I 1933, da de kom til mig, der tog de hans arbejde. Hvor var det, han ville løbe? Bare født i München. Så gik han ind i en modstandsbevægelse. En jødisk modstandsbevægelse. Og nu blev han fange. Jeg ved ikke så meget om 33 til 38 andet, end han har siddet i Dachau. I en arbejdslejr. I 38 er han heldig at komme ud. Og det ved jeg heller ikke så meget om. Han ville gerne til Israel og være med til at bygge landet op. Og så var han skrøbelig, og han stammede, fordi han havde mistet sine forældre, da han var 5 år med 3 ugers mellemrum. De var døde af hjertet, altså. De manglede ikke noget. De havde 4 børn. Og min farfar, som jeg aldrig har kendt, han var handelsrejsende. Og rejste og sejlede til Amerika og sådan noget. Og det har sikkert også været hårdt. Og der var min far var den yngste. De andre var en del ældre og læste. Og han kommer på jødes børnehjem. Da han er 14-15 år, så bliver han sendt til noget familie til Slovakiet, som har et slagteri. Hans onkel og så en eller anden dum tante. Og han skulle selvfølgelig hjælpe til. Tanten var ikke særlig sød. Han kunne ikke lide at være der. En nytårsnat, uden pas, så tænker jeg, at jeg bliver nødt til at flygte. Og så tager han ned på stationen og tænker, at de skulle nok fulde. Man bliver hurtigt voksen, når man ikke har nogen forældre. Og han sætter sig så ned på stationen, og der sidder sådan en mand over for ham og kigger på ham.
Og begynder så at snakke med ham og sige, hvad skal du over grænsen? Ej, det skulle han i hvert fald ikke. Men det ender så med, at vi kommer i snak, og han siger, ved du hvad, jeg vil godt hjælpe dig over grænsen. Så skal du også hjælpe mig. Og så går de ud i et eller andet hus, og så viser han, var silkesmugler. Min far var ikke ret høj, så han rullede min far ind i silke. Så siger han, nu går vi over markerne her, og hvis vi bliver stoppet, så kender vi ikke hinanden. Og de går og går og går og går. Endelig kommer de over på den anden side. Og han ruller ham ud. Og så siger han tak for hjælpen. Og min far sætter sig på togstationen og køber en billet. Og der går nogle timer. Det var sådan sent om natten. Da han vågner, så er hans billet stjålet. Men man bliver jo noget voksen, når man er alene på den måde. Så hver lørdag sammen med sin onkel, så tog de på markedet og solgte kvæg og hvad der nu var. Og min far, han rullede tobak, sort tobak. Det vidste onkel ikke noget om. Så han havde syet ind i sin jakke eller bluse, eller hvad det var, noget der svarede til 1000 kroner dengang. Det var fandme mange penge. Og vi er i 20'erne, ikke? Så kører han til sin bror i Køln. Og hans bror er lige blevet forlovet og er færdig med at læse til tandlæge. Og så bliver han der, og så der er to andre børn også, som også læser. Og der er åbenbart det er sikkert ikke så mange penge tilbage, så min far han kommer i lære som dekoratør. Og klarer sig rigtig godt og rejser i Paris, og det går strygende og har gode venner, og han har sin familie alligevel omkring sig nu. Nu er han jo blevet noget ældre, ikke? Og det er sådan set, hvad jeg kan huske om alt det her. Kommer vi jo som sagt alle de uroligheder op i 30'erne, og de tager min fars job, og han melder sig den jødiske organisation. Og vi er taget og sidder i Dachau. Og i 38 er han så heldig, at han får muligheden for at komme til Danmark. Det var meget svært. Det var virkelig svært. Det var, at du skulle være så heldig, hvis du overhovedet kunne komme ind. For de lukkede jo totalt af i 39. Alle dem, der kom sejlende til Danmark af jøder, de blev sendt tilbage lige i gaskammerne. Og det var der mange, der gjorde. Man kan jo sige, at tiderne var ikke bedre dengang. Tværtimod. Men han kommer så til Danmark som landbrugsarbejder. Han kommer til Jelling, og der kommer han på en gård. Og han kan ikke sproget eller noget som helst, og han går og læser på vejskilte for ligesom at lære lidt. Bondekonen, hun synes, han er så nydelig pæn. Hun vil gerne have noget mere om at gøre, men det har han bestemt ikke lyst til. Og så får han ikke noget at spise. Han kan jo ikke arbejde og ikke få noget at spise. Så går han så til bundemanden og siger, at han er nødt til at have noget at spise. Fordi han levede af om morgenen, så gik han ud, når hønsene havde lagt det, og så spiste han det. Det kunne ikke nytte noget. Der er, han møder nogle, der er åbenbart nogen inden for det jødiske trosamfund, der ligesom, han får en uddannelse som skummer, og flytter til forhåbning Holms Allé. Og der har han et værelse. Den her skofabrikant, som han har stået i lære hos, han lukker en forretning op for min far. Det går rigtig godt. Og han kommer også tit på besøg, og det er sådan nede i en kælder, og sådan et stort spejl er der på væggene. Og min far kan godt mærke, at han er lidt sådan, han er ikke glad for det, for det går lidt for godt. Min far er ihærdig, og folk kan godt lide ham. Og hver gang han så ser, at han kommer i spejlet, så tager han alle skoene og putter ind under, så han ikke kan se, hvor meget arbejde han har. Det finder han ud af, og melder min far til politiet, fordi han ikke har arbejdstilladelse. Og så er vi lige vidt. Hudler han sig lidt rundt, og så møder han min mor. Nogle jøder, der kender nogen, og så møder han hende, og de bliver så gift. Den 25. oktober 42 bliver de gift. Så kommer vi jo til 43, hvor tyskerne
Min morfar får ikke noget besked, og der var en hel del af de tyske jøder, som ikke havde den kontakt. Der var mange af de tyske jøder, der blev taget, fordi der manglede ligesom kommunikation, ikke? Hvis du ikke var en del af sådan inderkredsen, ikke? Fordi der var så mange jøder. Men det var lidt svært. De var 7 søskende, og de 6 af dem, de når at komme over til Sverige. Men min far, han sørger for min mor og morfar. De bliver kørt til Bispebjerg. Og så bliver de så med ambulance kørt til Sverige. Og så klarer de sig til efter krigen. De dør så tidligt. Min morfar dør i 47, så han lå jeg ikke at kende. Jeg er fra 46, og min mormor dør i par 50, så jeg har slet ikke rigtig oplevet at have hverken bedsteforældre på den ene side eller på den anden side. Men når man ikke har det, så er det jo ikke noget, man sådan savner, før man måske senere hen tænker over, at det måske har været rart at have haft dem til at give nogle oplevelser og i hele taget til at lære en masse ting, som man får fra sine bedste forældre. Ja, de blev så gift. Min mor og morfar kommer til Sverige, og så tager min morfar toget til Snekkersten. Og det var der mange, der gjorde jo. Der var også en malermester, blandt andet på stationen, og tager imod, og han tager sig så af min mor og far, og han gemmer dem så ud i skoven i en eller anden hytte eller sådan noget, hvor der også er nogle andre. Kom det næste problem. De havde jo ikke så mange penge. De havde 1900 kroner, det var mange penge, men det var jo ikke nok til at komme over. Det var et problem. Men der var jo nogle gode mennesker, så der var blandt andet nogle læger, og så sagde de, vi skal nok finde ud af det, I skal nok komme over, og sådan. Så de boede så derude, og så hver dag kom de så ind til malermesteren og fruen og fik lov at blive vasket, og indtil at der var klar bane til, at de skulle sejle til Sverige. Endelig lykkedes det så, at der er en båd, der godt vil sejle over, og på de midler, de nu har. Og de var jo glade, fordi min far fortæller ham jo, det har jeg blandt andet også stående her, at han havde jo været i KZ-lejr før, og det var jo forfærdeligt. Når de kommer op i bussen, og de kommer i den første bus, og han står og vinker til de unge mennesker her, de er jo ikke så gamle, og så kører de, og der er flere busser, og da de kommer ned, så er tyskerne der. De andre busser bag, og den første når jo ikke at køre tilbage, de bliver gemt i kirke på kirkeloftet, og i menighedshuset, men de andre busser, de når at forsvinde. Så er der de her 80-90 mennesker, som er oppe på kirkeloftet, og blandt andet mine forældre. Og de bliver jo taget af tyskerne, og det er en tyskertøs nede på Kron, som har en eller anden tysk soldat, som er ven, som fortæller, at der er sket nogle tyskere der, så det. Og der er blandt andet også skrevet nogle bøger om det. Og så min far fortæller, han holdt min mor på ørerne, fordi hundene, de gøde jo. Og så blev de jo taget, og det har sikkert været helt forfærdeligt. De bliver så kørt til Roserødlejren. Ja, der blev de jo stillet op, og der var også nogle religiøse med, som, hvor de skulle stå i sådan en lang kø. Og der var en, han havde jo sådan en hat på, eller kalot på, og tyskerne, de blev ved med at tage den af, ikke? Og han blev ved med at tage den på. Så næste dag, så bliver min moster og onkel og min lille fætter taget, og de møder hinanden så oppe i Horserødlejren. Og lige den dag der med ham der med hatten der, er han ikke ved lyst, så skyder de ham. For øjnene af de her mennesker. Det er jo ikke noget, der står nogen steder. Men altså, det er jo ting, som må være forfærdelige at opleve. Ikke? De bliver jo så kørt til havnen, og så med skib til Travemünde. Og så derfra videre i kreaturvogn det tidligere Tjekkoslovakiet. Tjekkiet. Der bliver de indlogeret hver for sig. Fordi min far er statsløs. Han bliver smidt ud af Tyskland. Så han er statsløs.
Og det værste af det hele, som jeg opdager, da jeg sidder, og mine forældre er døde, og kigger i papirerne, er fandme min mor, og jeg er statsløs til jeg er 8 år. Det fik jeg sjov. Min mor er jo født i Sverige, men giftet, men boede i Danmark. Men på grund af min far var statsløs, så havde de danske myndigheder også taget. Det lyder helt sindssygt, men sådan er det. Og jeg kan ikke være med at tænke på i dag, når folk de brokker sig over, de ikke kan få dit og dat. Men altså, jeg kan godt fortælle, at det var ikke bedre end der. Sværtimod. Man har jo altid været nervøs for, at altså, vi vil gerne lukke op, men vi skal ikke have så mange mærkelige mennesker ind, ikke? Det ser vi i dag, og det så vi også dengang. Men situationen i dag er jo nok mere det, at jøderne var jo gode til at integrere sig og passe sig selv og tjene penge og sådan noget. Det har der også været utrolig meget jalousi over, ikke? At de har været dygtige til at... Altså jeg har for eksempel lært hjemmefra, at aldrig skal vi på et socialkontor, vel? Vi skal lære at klare os selv, om vi så skal skrubbe lokummer, ikke? Det er den opdragelse, jeg har. Og jeg sådan tænker på, hvordan min far har knoklet hele sit liv, ikke? For at passe på mig og min mor, ikke? Så bor de så hver for sig, og min mor får lov at bo med sin søster, og så min lille fætter, han er 4 år. Og min far sørger for at passe på dem, fordi min onkel, min mosters onkel, han levede lidt let dernede, vil jeg nok sige, og var sådan set lidt glad med familien. Så det var min far, der ligesom skulle tage sig af familien, ikke? Det gjorde han også. Min moster, hun var gravid og fik fjernet det uden bedøvelse. Min far fik blindtarmsbetændelse. Og der var der nogle jødiske læger, og det foregik på den måde, at han fik sandsække på hænder og fødder. De havde jo ikke rigtig noget, så de havde givet ham et eller andet sprit for at bedøve ham nogenlunde. Og så opererede de ham, og det overlevede. Det er helt sindssygt, ikke? Altså det der ernæring, de fik, det var jo... Altså de fik jo kartoffelskræl og suppe. Min far arbejdede udenfor Theresien, altså med fangelejren der. Han var skomager, han skulle lave sko til, eller støvler, han vaskede jo til tyskerne. Går man jo igennem. Så var der en gang, så var der nogle tjekkiske soldater, som havde stoppet ham, og så de smidte brød ned til ham. Og det var jo fantastisk, ikke? Som han måtte gemme og så dele det, da de kom ind, ikke? Fordi de havde jo ikke noget at spise, altså. Men de boede ikke sammen, og min far var selvfølgelig bange for, hver gang kom en transport, hvor Eichmann, han kom. Så var man godt klar over, at nu var der nogen, der skulle videre til Auschwitz. Og hvornår kommer danskerne med? De vidste jo ikke, at de var sådan... De anede jo ikke, at man havde ligesom passet på danskerne. Det vidste de jo ikke noget. Og min far, som var tysker og var statsløs, han kunne sammen risikere at ryge med. Men han var jo så ret brugbar med sine evner. Ja, ja. Og min mor, hun vaskede toiletter og sådan noget, ikke? Men det var jo forfærdeligt, altså. De fik så pakker. De var altså der fra Danmark. En Røde Kors pakker? Røde Kors pakker. Jeg kan huske, det var en præst i Greve, der sendte det til min morfar. Og så skrev de sådan en lille kort. Jeg har også haft brevkort, hvor de har skrevet til noget familie i Sverige. De måtte jo ikke skrive noget, for det blev streget ud. Så de ville bare sige, vi har det godt, ikke? Og sådan foregik det. Det blev censureret af ting, ikke? Men de kommer så hjem. Altså nu går der de her 18 måneder. Og det er jo, som vi ved, at ham Bernadotte, det er jo faktisk ikke engang ham.
Han er ligesom den, der er højt på sprog og kan måske få nogle ting igennem. Og det er de hvide busser? Ja, men dybest set, så var det danskere, altså frivillige, det var unge ægte mænd, som måske lige havde født kone. De brugte faktisk en nat til at male alle de her busser hvide. Og så tog de ned for at hente. Og så ham, Bernadotte, han forhandlede, men det var i sidste øjeblik. Han ville slet ikke hente jøderne hjem fra Theresienstadt. De er ikke så meget af at være stolte af, når det kommer til stykket. Men de kom hjem. Og så kom de til Sverige, og der var de 6 uger, hvor de blev interneret for alle mulige sygdomme og sådan noget. Ikke? De så kommer tilbage til København, så alle deres, de havde en lejlighed. Og hvornår er de tilbage? Det var maj 45. Men alle deres ting er væk. Deres lejlighed er væk. De blev gift, og alle deres ting er... Ham, der passede på, det var ham, skofabrikanten, som hed Debel. Hvis man havde anmeldt ham? Ja, han havde også taget alle hans ting. Og enten gik de selv med det, eller så de solgt det. Min morfar var glad for, at de bare havde fået livet tilbage. Så de blev så også... jeg kan ikke huske, hvor det var, men de havde ikke noget sted at bo, da de kom. Så der var flere, der blev indlogeret sådan, ja, på en skole, eller hvad de nu kunne finde på. Indtil der viste sig et eller andet. Der kom de til at bo Ønslæggersgade lige i starten. Det var et forfærdeligt sted. Hverken med bad eller... Det blev jeg så født i 46. Og min faster, min fars søster, hun var kommet ud i 39. Hun kommer til London og bliver sendt til den amerikanske hær. Og lærer sproget også. Så vil hun jo gerne over se, hvordan de har det. Og så skal min far søge kongen, om hun må komme 14 dage på, uden at lægge den danske stat til last. Ikke? Og det behøver hun jo ikke, men altså sådan var det. Hun kom så over og så de forhold, da jeg var blevet født. Ikke? Hun havde aldrig set noget lignende. Jeg lå med huer og handsker, for der var ikke varme. Og de havde ikke noget, altså kunne bade. Det var nede i gården og sådan noget. Og så gik min mor hver eneste dag et halvt år til kommunen for at få en lejlighed. Og så fik de en lejlighed i Husum Brøndshøj. 2 værelser. Dejlig lejlighed, det var sådan, hvor jeg også er vokset op. Det var jo fint. Det var flere jøder, der sådan kom ud i de der kvarterer. Også dem, der havde været i Sverige. Vi snakker jo kun om, der er omkring 7.000 jøder i alt, ikke? Og vi er jo ikke mange flere dage i Danmark. Når der er nogen, der spørger, hvor mange er I? Jeg siger, hvad tror du? Ej, bare 100.000 eller sådan noget. Men vi er jo ikke meget mere end de der 6-7.000. Og har aldrig været det. Og det. Så det er jo en lille minoritet, ikke? Som bare fylder en del. Ikke? Så flyttede vi her til Brøndshøj Husum, og der er jeg så født, og så er der så min opvækst, hvor jeg føler, at jeg lever i en jeg har en dejlig forældre, og min mor kan ikke stimulere mig. Det opdager jeg jo først senere hen, ikke? Og min far arbejder jo, han skal jo tjene penge og passe på os, og han fugler. Og jeg bliver meldt ind i den jødiske skole. Men bliver meldt ud igen, fordi de er bange for, at jeg skal begynde at spørge om. Jeg begynder så i Husum skole. Og der går jeg til 7. klasse. Barndom der, det kan jeg se i dag, men dengang kunne jeg ikke se. Det var normalt, den måde, jeg levede på. Men jeg kan jo sagtens se, at det har indimellem været rædselsfuldt. Ikke? Altså, jeg husker det i 56, under Ungarnskrigen. Men du var 10 år? Ja. Jeg lå inde i min seng, og de sidder og hører radio. Og taler, jeg kan jo høre deres angst. Bliver det krig igen, og alle de der ting, ikke? Det gik jo dybt ind på mig. Fordi jeg havde jo mærket det hele tiden, ikke? Nu blev der så ikke lige krig der, vel? Sådan har det været hele min barndom. Så bliver jeg jo så
selv voksen. Men de styrer mig meget. Det var også en anden tid, hvor man gjorde alt, hvad forældrene sagde. I dag, hvis man ens børn, man siger noget til dem, så vil de glå dig, grine dig op i ansigtet. Det kan du sgu da selv gøre. Det gjorde man ikke dengang. Der gjorde man, hvad forældrene sagde. Det gjorde jeg i hvert fald. Hvad sagde de? Jamen, kan du ikke lige hente moster? Du skal hente moster Betty. Hvorfor kunne hun ikke køre selv? Ikke? Jamen, så ville hun blive sur på mig, på min mor. Og det var så også, da jeg var gift, indtil de sådan set døde, så hentede jeg, og jeg fødede dem, og jeg gjorde ting og sagde, uden at sige noget. Gjorde det bare. For de forventede det. Når jeg så tænker på i dag, man kan ikke forvente noget, altså folk har jo deres eget liv. Det var forfærdeligt, altså også det der med, at jeg var så umoden. Fordi du var overbeskyttet? Ja. Fuldstændig overbeskyttet. Jeg får det helt dårligt, ikke altså? Det var forfærdeligt. Men de gjorde det jo så godt, de kunne. Skal man jo ikke glemme, jeg har også siddet, altså virkelig bearbejdet det og skrevet 16 siders fredsbrev til min far, hvor jeg så gik ud bagefter og på begravelsespladsen og sagde, jeg elsker jer, I har gjort det så godt, I kunne. Ikke? Jeg får så 2 børn. Og med den opdragelse, jeg har haft, og det, jeg har lært, det er jo ikke specielt godt for mine efterkommere. Jeg er glad for livet, og jeg har rigtig mange gode og søde venner. Men det er sgu da hårdt. Men jeg har mistet min mand. Jeg lider ikke af selvmedlighed, vil jeg lige sige, overhovedet. For det kan man ikke bruge til noget. Hvad tænker du, når du sådan kigger videre frem? Altså, mit liv nu? Mm. Jamen, det der er vigtigt for mig, det er at være aktiv. Og være et godt menneske. Og du er jo også skabende. Har det ikke hjulpet? Jo, jeg har det fint. Kunst er jo ofte fantastisk til at bearbejde. Altså nogle gange, så kommer man jo også dybere ned i det. Det er ikke nødvendigvis, at man bliver mildere og klog af og skabe, vel? Men nogle gange, så kan det være en vej. Altså blandt andet de der billeder, som jeg har. Jeg tænker på, hvis jeg skal lave sådan et eller andet der, så kunne man tage udgangspunkt i mine billeder. Gerne. Dem, jeg har set, som du har lagt ud, synes jeg var fordi de, meget flotte. Ja, stærke, farvefulde, kraftfulde. Og så står der jo altså også noget tekst, ved ikke, om du læste. Om flugten. Så det vil passe fint. Det er så billederne, og så ganske kort fortalte, hvad der lå i det. Faktisk ved et tilfælde. Jeg har aldrig kunne tegne, og jeg synes, det var dårligt til at male der i skolen. Men så kan jeg huske, vi var på Skagen, min mand og mig. Og der var sådan nogle smukke steder. Kattestederne og deroppe omkring. Og så fik jeg bare lyst til at prøve, så satte jeg mig ned og male det. Og så har jeg bare været på en del kurser. Men din far må jo også have været kunstner på en eller anden måde, som dekoratør. Han var kreativ. Ja. Ja. Og din mand skrev, så du var jo i omgivelser, der okay, var. Okay, altså jeg har haft et godt liv. Altså, vi har rejst meget og oplevet mange ting. Altså, jeg har meget været glad for. Og du har også skrevet, kan jeg se, for der ligger en mappe her på bordet. Ja, ja. Hvad er det, du har skrevet? Jamen, det er omkring mine forældre også. Der står som overskrift Sonja og Rudolf Abter. Det er min morfar. Min far blev kaldt Rudi. Hvad er dit efternavn? Er det, du har giftet dig til? Ja. Altså, jeg er født Hanne Abter. A-P-T, det er tysk. Det er russisk. Jeg kalder mig Hanne Abter Demsitz i dag. Jamen, nu tænker jeg på Demsitz. Er det et stednavn? Ja. Og så
står transport- og fangenummer XXV-3-68 til Resenstad. Ja, det har sikkert været deres togture, ikke? Og station, fangenskabet og hjemkomsten fra oktober 1943 til april 1945. Og så er du skrevet ned, at parret indgik ægteskab hos Mosaisk Tors Samfund i Nykongensgade 6, København K. Søndag den 25. oktober 1942. Og så er der et billede af dem. Ja. Hvor gamle er de på billedet? Hvor gamle kan de være? De ser jo lykkelige ud. Ja, det er de. Med blomster og smil. Din far, han har sådan et skævt smil. Man kan godt se, at han har, der er sådan noget spil over ham. Ja. Var han en lurendrej? Han var en rigtig lurendrej. Han kigger sådan skråt. Ja. Hvor din mor, hun kigger så nærmest beundrende på ham, sådan kaster i side. Ja, jo, min mor, sideblik. Jeg tror, min mor, hun var lige 20, så altså, deromkring. Hvad er det for en blomster, de står med? Er det nælker? Det er nælker, ja. Hvide nælker. Der er jo mange sider her. Ja, der er lidt af hver. Det er sådan set hele historien, ikke? Og så står der, store dele af historien er fortalt af dig. Ja. Der er eneste barn af Sonja og Rudolf Wagter. Hvad har det betydet for dig at få det skrevet ned? Det var ret hårdt, synes jeg. Jeg har også skrevet noget om det bag. Sidste side, tror jeg. Alle de der ting der, dem har jeg afleveret på det jødiske. Der er du en jødestjerne. Ja, det. Og Der er flere ting inde i bogen. Som, syv arme, ja. Synes jeg. Og en skåndert. Og bryllupsbillet. Så er der et efterskrift. Har du lyst til at læse det? Hvad du har skrevet? Ja. Da jeg for snart mange år siden rydde op i mine forældres efterladte ting, slog det mig, at der var alt for mange begivenheder i deres liv, jeg aldrig fik spurgt dem om, mens de levede. Jeg stod med mange synlige beviser på deres liv og deres skæbne, men min viden om Theresienstadt var overfladisk og begrænset til tør fakes. Det var derfor med stor glæde, men også med en god portion skeptis, at jeg tog imod min navnesøster Hanne Demsis tilbud om at forske i mine forældres livshistorie. Efterhånden som oplysningerne i dette værk kom, for dagen blev jeg fyldt af glæde, sorg, rædsel og kærlighed i en stor forvirring. De hårde slag, som skæbnen tilføjede mine forældre, var noget, de kun sjældent talte om, og som de altid bestræbte sig, at jeg aldrig skulle komme til at opleve. Nu er du jo gode venner med forfatteren Birthe Kolt, ja, som har skrevet en roman om den tavshed, som hun følte sig omgivet af i barndommen. Er det sådan det samme billede, som du genkender dig? Ja. At tingene var så selvfølgeligt, som man ikke snakkede om det, og derfor så blev det jo faktisk lidt ikke selvfølgeligt. Så, ja, det var sådan. Man skulle ikke gå og snakke om det, men man skulle bare være glad og sådan skøjte lidt hen over det. Bortset fra min far stammede utrolig meget, og det gjorde han, fordi han fik et chok, da hans forældre døde der med 3 ugers mellemrum. Men alligevel stillede han sig op, og han var heller ikke ret høj på en stol, og så skulle vi mindes dem, der var gået bort sådan. Så han var sådan en stærk personlighed. En af mine venner, Alice Maud Gudbrandsen, hun skrev en bog om bombardementet af den franske skole, Tavsheden, var min sang. Hvor hun fortalte, at det, der var sværest for hende bagefter, det var, at man dengang mente, at det var sundt ikke at tale om det. Altså, man skulle simpelthen fortige det. Det var måden at komme igennem. Ja, det er. Og man i dag har jo den modsatte indstilling til det. Også når jeg tænker på, hvor var jeg, da min far døde i forhold til min mor? For der snakkede man ikke om det.
Og når jeg tænker på, da jeg mistede min mand, hvor stort det behov, jeg havde for at snakke om det. Men det var heller ikke mange, der havde lyst til at snakke om det. Altså ens venner... Fordi vi er bange for døden. Ja. Og det følte jeg jo som helt forfærdeligt, at mine bedste venner, de trak sig. Ikke alle, men altså mange. Og jeg følte mig virkelig forladt. Og det har jeg i hvert fald lært, at det er det værste, du kan gøre overfor en. Hun skal nok have lidt fred og ro. Det er det værste. Vis, at man er der. Om det så er bare at holde en på skulderen, eller komme med en kage og sige, hvis du har lyst, eller så får du kagen, hvis du ikke magter det. Men vis, at man er der. Det er så vigtigt. Det handler vel om at blive set, at man faktisk har en sorg, ikke? Jo, og det tør folk ikke. De tør ikke at se folk græde. Altså, Johannes Mølle har jo også skrevet om det. Men jeg tror kun, hvis man har været i den situation, at man ved, at, ja, at det er væsentligt. Fordi... Det er svært væsentligt. Hvis ikke man har været der selv, så... Nej, jeg tror da, nej, vi må hellere, fordi ja, vi er sjov og sådan noget. Hvorfor tror du, vi er så bange for døden? Jeg ved det ikke. Det undrer mig også. Jeg er ikke spurgt bange for døden. Og jeg er heller ikke bange for, altså... Jeg har heller aldrig været det. Når nogen, der har gået hen og sagt... Blandt andet, jeg har lige en nu, hvor hendes bror er død. Og det første, jeg gjorde, det var, at jeg skrev, om jeg måtte komme. For jeg ville bare holde om hende. Så skrev hun tilbage, at det måtte hun have til gode. Det er også fint nok. Men jeg var der. Der er nogen, der siger, at hvis ikke vi kan gribe om døden, så kan vi heller ikke gribe om livet. Nej, det mener jeg også er rigtigt. Så er også mange mennesker, der ikke griber livet, skal jeg lukke og lukker af. Så synes, det er så forfærdeligt. Forskanser de sig i en eller anden interesse, eller et eller andet arbejde, eller noget, der udfylder tiden? Men de lever ikke. Jeg prøver virkelig at leve, altså. Men det kræver også mod, jo. Det kræver mod at være til stede. Ja. Det er jo ikke en selvfølge. Nej, det kræver. Jeg har mod og styrke og lyst til at leve livet. Så går jeg til. Men du har jo også mod på at dele din historie. Ja. Jeg skammer mig ikke over noget. Overhovedet ikke. Jeg tror på, at når man så fortæller, så hjælper man også andre, som sidder i nogle svære situationer. Og er de ikke de eneste, der sidder med kvaler? Har vi fået skabt en lykkeverden, hvor vi sidder på medierne og, det har vi, og kigger på hinandens lykke, ja, og så føler os udenfor. Ja, det er jeg helt sikker på. Også når jeg ser på Facebook og sådan nogle ting. Og jeg er kæft, altså. Jeg synes, det er rejsesfuldt, må jeg sige. Hvad kan vi gøre ved det? Først skulle vi lukke Facebook, som jeg synes ville være en rigtig god idé. Det kan også være, det er min generation, men jeg synes i hvert fald, at det er for langt ude. Jeg er selv med til det. Fordi det udfylder åbenbart folks... De ved ikke, hvad de skal lave, så sidder de og glor på det der hele dagen. Der er sådan lidt se og høre over det. Ja, se og høre. Jamen, det er det jo. Men jeg vil da ønske, at man i større grad... Altså, nu ser de unge mennesker i dag, hvor mange, som er helt forfærdelige at se, at de har det så dårligt. Og det må da skyldes, tror jeg, altså medierne, som... At de føler sig ikke gode og tilstrækkelige. Og når så kigger på psykiatrien, det er jo helt forfærdeligt. Og det har det været i mange år. Man ser, hvor ressourcerne... Jeg så et program i går i fjernsynet, hvor der var en overlæge professor, som var holdt op, fordi han kunne simpelthen ikke holde ud og se, hvordan man behandlede de psykisk, de rigtig meget syge. De kunne ikke få noget behandling, blandt andet... Hvis de havde fået elektroschok, fordi dem kunne man alligevel ikke hjælpe, og det havde man ikke ressourcer til. Og så er det, jeg tænker, ej altså, dagens Danmark i 2023. Et samfund kan jo ofte bedømmes på, hvordan man tager sig af de svage. Jo. Præcis, ja. Og der ser det ikke så godt ud. Det ser ikke godt ud. Det ser rigtig dårligt ud. Det gør det virkelig.
Jeg har en fælles ven, som er billedkunstner. Og inden jeg mødte dig, så spurgte jeg hende, hvem du egentlig var, fordi jeg kendte dig ikke. Og så sagde hun, at du havde en stor fremdrift. Du ville, og du havde lyst til at gøre nogle ting, og du ville prøve at bryde nogle ting og finde ind til nogle nye ting, og havde altså en fremdrift. Hvor har du den fra? Det tror jeg altid, jeg har haft. Jeg har bare gemt den væk, tror jeg. Fordi min mand fyldte utrolig meget, og det var ikke fordi, jeg synes, at jeg ikke kunne komme igennem. Det kunne jeg bare have gjort. Jeg tror altid, jeg har haft det et eller andet sted, men jeg har også været sådan lidt behagssyg og tænkt, jamen det bliver jo gjort alt sammen for mig, og så kan det jo bare slappe af. Og det, da han så dør, så opdager jeg jo pludselig, jamen nu skal det jo til det hele selv, altså både alt det der EDB, og jeg ved ikke hvad, og du er nødt til at sætte dig ned og lære det. Og det synes jeg har gjort, i hvert fald det meste af det. Der er ikke nogen, der kommer nu og gør tingene for dig. Du må selv, jeg har selv ordnet hele det her med køb og lejlighed. Og som min mand sagde altid, jeg er sikker på, at du skal nok klare dig på din egen måde. Og det har jeg gjort på min egen måde. Det var han ikke i tvivl om. Jeg har altid haft et eller andet drive. Min far har altid lært mig gå til hovedet. Og det er altid gjort. Altså, gå til hvad? Gå til hovedet. Altså, til dem, der bestemmer. Til dem, der bestemmer. Ikke bare, ja, men det er altid gjort.